falder til jorden og korthuset vælter. Det gør som december, jeg har slet ikke ting at fortælle dig for. Ja, Mexico er lækkert. Men ved du, hvad der er mere lækkert? En ø på Mexico! Vi skal over til noget, der hedder Cozumel. Jeg ved, jeg er faktisk ret hype. Jeg spiller lige lidt op på kameraet, men jeg er bundet ærligt virkelig, virkelig hype. Det er sådan der, det er paradise det her. Okay, vi overvejer at leje nogle scooters. Når jeg siger vi, så er det fordi, at jeg har min søster med. Eller, jeg har ikke hende med. Ja, vi efterlod vores far. Han skulle ikke lige bede om vores antics det her. Lad os se, hvad den her ø har bydet på. Og ellers så tror jeg, bare det at være på øen, det bliver egentlig også ret dope. Ja. Jeg ved, hvad du forventer. Det er svært at forklare sig, når jeg pensler det. Yo, the snacks! Ja, yeah, det er sådan lidt taquito-agtigt. Det dufter meget af øst. Oj. Vi kommer til at få det så dårligt. Jamen, skål for... Jeg ved ikke engang, om jeg har lyst til at æde det her. Den er virkelig god. Det er så dybt i maven, det her. Holy f***. Så knækker jeg over. Sover på forskud, det fint lægger hårdt ud, det næsten umuligt, jeg vil nok kalde det en hård knud. Så for satan, er du gal en lortetur. Det er shaky, som om man skulle snakke med tøser. Og så er det bare, altså, ja, det er godt vi er her. Godt. Ej, der er en, der knækkede sig. Ej, der er en, der lige knækkede sig. Nå, lad os lige komme derover af. Okay, det er crazy flot på den her ø. Der er sådan... Der er lidt mere gang i den. Eller der er lidt mere, der er flere butikker. Jeg har... Ved I, hvor stor den er? Vi ved virkelig ikke særlig meget om de steder, vi tager hen lige pt. Men det er en meget stor ø i sådan her. I forhold til, hvad jeg troede, den var. Den er kæmpestor. Det er sådan en kæmpe cruise ship by. Mm. Det er sådan her rigtig mange krydstogt, der ligger an, og så er de her i sådan 8 timer eller sådan noget der. Åh, det er der, fordi der er ret mange fancy butikker nemlig også. Ja, men det er fordi, det er krydstogtskib. Du kan altså allerede se, den ene står der, og så krydstogthavnen er længere nede. Jeg ved noget. 600 pesos. Han siger bare, at han ikke anbefaler, at vi tager scooter og sådan. Som I guess, det er fair nok, men jeg føler også lidt, så er det bare, fordi han gerne vil prøve os sådan, at sælge os noget andet. Fordi scooter, det er det billigste. Er det vores, der? Hvor grineren. Ja, da, hold kæft, du ser stil ud. Jeg har været så dum ikke at tage mit kørekort med. Sofie, hun er faktisk lige den officielle kører. Men når vi så lige kommer lidt ud, så kan jeg lige, eller egentlig bare væk fra det her rentalsted, så kan jeg også lige hoppe på den. Det er nice. Jeg glæder mig. Man ser altid så godt ud med de her hjelme, synes jeg. Så kommer hun bare køre det derovre, hvor det grineren. Ja? Sindssygt. Jeg føler, at det er ordentligt beta, jeg bare skal sidde bagpå nu, man. Var det crazy. Perfekt. Thank you, goodbye. Ej, for satan. Så er det bare sted. Oh. Only bicycle. Vi er nødt til at køre den til venstre. Thank you. Yeah, we know. Nu skal jeg igen ordentligt på. Nu er det sgu mig, der skal køre. Jeg har været så klog, at jeg har glemt mit GoPro headmount. Så det bliver GoPro. For at få nogle point of view shots. Lad os gøre det. Åh, nej, ja. Oh my god. Batteriet er lige løbet tør på min kamera. Men jeg tænker stadig, det kommer across på min telefon. Hvor insane det her der er. Men skal vi bare lige gå ned her? Bare gå ned til stranden. Det eneste der er, bølgerne de er ret vanvittige. Nej, hvor det dejligt. Og lyden på GoPro, det var helt forfærdeligt. Men jeg tænker også, man kan se på billederne, at det var ret rart at komme i vandet. Men lad os komme tilbage på ATV'en. Okay, det her det er. Nu er vi tilbage på det gode kamera, heldigvis. Jeg tror ikke lige det er hjelmene, der er kæmpe kamp om her. Nej, det her det er straight out of a movie, this. Det her det er insane flot. Også bare princippet i, at det er sådan, vi har legit ikke fulgt noget kort. Vi har seriøst bare kørt afsted. Og så ser vi det her sted, og så er vi sådan, skal vi ikke lige stoppe her? Det er seriøst.
Det er en drøm. Sådan. Det eneste der er, det er, jeg føler allerede, jeg er solbrændt. Jeg føler allerede, jeg er ret solbrændt. Men hey, game is the game, ikke? Man skal også have nogle souvenirs med fra Mexico. Ej, hvis jeg lige så ordentligt træn. Okay, Sofie, vælg. Det der, det ser fucking, det er straight out of a movie. Nej. Okay, det er faktisk insane det her. Oh my god. Så sidder der bare tre Gonzales dernede. Sorry. Where are you going? We're just driving. Really? Yeah. That's okay. Is it a good beer? Yes. Oh. What I do, man? Yes, I come, my family, my brother. You wanted something beer? No, it's okay. You like it, no? I can't take your beer. Yeah? But it's good music. Le gusta la música. Ah, le gusta la música. Like música, muy bien. Yeah, muy bien, muy bien, muy bien. Muy bien. My bro. Your brother? Yeah. Ah. I got my three bro. Mis marido. Three? Nice. Your wife, no? Sister. Ah. Your sister? Yes. Really? Yes. What is your name? Sofia. Sofia. The name? Vladimir. Vladimir. Vladimir? Like Russian Vladimir? Mexicano hasta la madre. Carlos. What's your name? Carlos? Charlie in English. Charlie in English and... You know what I mean? Charles. Yeah? Yes. Charles. You the vacation man? Yeah, just vacation, just chilling. How many days? Wait. Merry Christmas. Ah, Merry Christmas. You know? Sådan. Så altså, der er tre friske fyre på stribe. Det er sådan, altså, meget griner for mig, lidt noget for dig, men det er sådan. Jeg skulle vente til det. Jeg kører fuld passenger princess med noget arty f***ing arty i ørene. Eller arty blip arty. Man kan stoppe hvert femte minut. Seriøst. Det er insane, det her. Hvis du nogensinde skal på den her ø, Cozumel, så skal du huske kontanter. De siger, at der er ikke så meget. Der er ikke rigtig dækning herude, så de kan ikke rigtig have kortterminaler. Fordi de ikke rigtig kan connecte til noget wifi. En smule ærgerligt, fordi du kan ret chilleren lige at sætte sig ved stranden med en enkelt drink eller sådan noget der. Det skulle lige gå lidt stærkt i morges på en vis ombre, Simon. Så hey, game is the game. Jeg er kommet for at spille spillet. Men den, jeg tror, Luki allerede den falder, og så kan man ikke. Okay, kameraet står foran, men der er no way, den sådan ikke falder med det samme. Okay, kan du lige tage kameraet? Det holder ikke det her. Vores ATV-eventyr, den slutter her om lidt. Vi står lige i kø til at få det tanket. Jeg skal lige have noget koldt at drikke til mig og Sofie. Det går overlovet lige tommelfingeren, fordi det er der, man kører. Det kan jeg ikke. Prøv at se, hvor sjovt er det, så ser jeg over 54 gram protein. Sindssygt protein shake, ikke? Det er bare ren mælk. Nå, men dem her. De her smager fantastisk. Og så er de uden kalorier. Nå. Altså, restaurant. Vil lige have noget at spise. Se de bare gratis pamola. Ja, jeg tror godt, det hedder en paloma. Jeg tror, der er alkohol i det der. Nej, pis. Han er så gila i. Hold da kæft. Det var helt vildt, seriøst. Også bare sådan, det der med, at det er så rart ikke at have nogen. Du, vi havde ikke nogen guide, vi havde ikke noget sådan. Vi kørte bare på gefyl, og så ja, vi havde nogle kontanter. Men sådan, du ved, så havde vi noget vand i tasken, og så sådan, kunne vi flække noget at spise her, og sådan. Det var ikke, det bare, det var sindssygt. Så lad os komme videre. Okay. Det er ikke dumt det her.